God aften, mine damer og herrer, og velkommen til. I skal nu med mig et smut hen over Atlanten. Vi skal nemlig til byernes by, Chicago. Byen, der er kendt for smuk arkitektur og blæsevejr nok til Donald Trumps hår ved Huey. Men. Alt er ikke længere fryd og gammel i byen. Nej. I skal nu være vidne til en historie omkring jagten på likes og mor og grådighed, korruption, vold, misbrug, social distance mellem ægte folk, utroskab og forræderi. Alle sammen ting, der står vores hjerte nær. Tak. Nej, hendes mand er ikke hjemme.
Så jeg tog pistolen her betjent, og så skød jeg ham. Mm. Og deres kone, Roxy Hart, var ikke involveret, er det korrekt? Korrekt, her betjent. De er en meget munter lille morder. Morder? Min sidste uge var der en dommer, der ligefrem takkede mand for at skyde en indbrudstyv. Det er fint. Hvis du bare skriver under her. Naturligvis. Og som sit første nummer vil Struxy Hart synge en sang om kærlighed og hengivenhed tilegnet hendes elskede mand, Amos. Yeah.
vil I forstå. Fik jeg en dom, skændsel og skam, tog han min straf og sagde det var ham. Han elsker mig, for sådan er han min mand. Endelig sidde på sig, som er min mand. Ja, ja. En mand har vel ret til at beskytte sit hjem og sin kære? Naturligvis. Men altså, jeg kommer hjem fra værkstedet, og så ser jeg fyren på vejen af vinduet. Og jeg ved, min kone Roxanne ligger deroppe og sover som en lille engel. Han elsker mig. En lille engel. Sådan er han. Jeg mener. Forestil dig, hvis han er krænket eller sådan noget. De ved, hvad jeg mener med krænket. Jeg ved, hvad du mener. Eller sådan noget. Tænk, hvor frygteligt det ville have været. Godt, jeg kom hjem i tide, siger jeg bare. Han elsker mig, for sådan er han min mand. Hvor har man Fred Casely, han ser ikke noget. Fred Casely? Hvorfor skulle han bryde i vores hus? Min kone kender ham. Han har solgt os vores møbler. Og han er sgu ikke noget geni. Hun løg for mig. Hun sagde, at jeg var et indbrudstyv. Vil det sige, at han var død, da du kom hjem? Ja, hun har lagt et lag over, og så påstod hun, at jeg skal tage skylden, fordi jeg var sikker på at slippe for straf. Imbrudstyv. Hold da kæft. Jeg troede på hende. Den lille forbandede løgner. Hun var her utro. De kan bare ikke det, at jeg skulle have lige glad. Hold kæft, vi har ikke noget med røv ud af bukserne 14 timer i døgnet. Og jeg synes ikke, at jeg lykkes om, at jeg er skrudt og har alt det jazzet. Glade morderske for Cook County-fængslet giver os deres version af kvindefængslets tango. Yeah.
tyggegummi. Altså ikke tykke. Så han blæste sådan nogle bobler, der sagde pop. Så kommer jeg hjem i dag efter arbejde, og jeg har bare brug for en lille smule sympati og ømhed. Der ligger Bernie på sofaen med en øl. I gang med at tygge tyggegummi. Nej, ikke tykke. Poppe. Så sagde jeg til ham, Bernie, hvis du får det tyggegummi til at sige pop en gang til, så... Og tænk, det gjorde han. Så tog jeg jagtgeværet fra væggen og affyrede 2 advarselsskud i hans hoved. Jeg mødte Ezekiel Young fra Salt Lake City for cirka 2 år siden. Han fortalte mig, at han var single, og vi var bare vilde med hinanden lige med det samme. Så vi flyttede sammen. Han tog på arbejde, så kom hjem igen om aftenen. Jeg lavede aftensmad og gav ham et drink. Det var bare himmelsk. Men så opdagede jeg det. Single? Han havde sagt, single min bar. Han var ikke bare gift. Han havde 6 koner. En af de der hormoner, I ved nok. Så den aften, da han kom hjem fra arbejde, så gav han bare en drink som tilbage. Er det ikke utroligt, at nogle fyre bare ikke kan tåle os ikke? Pludselig kommer farerne. Fuldkommen vanvittig at sjov sige. Altså, oh my god, han var fuldstændig sindssyg. Altså, han blev bare ved med at råbe, du har knaldet mælkemanden. Du er bare fuldstændig sindssyg. Du har knaldet mælkemanden. Jeg er bare ved med at råbe, og så... Så løb han ind i min kniv. Han løb ind i min kniv 10 gange. Du har gjort det, hvis du har det. Det er nemlig os. Ah, det er Lombok Jok. Hvem tog dem? Onkel Sandvæk. Vent nu sikkert med smager der også lige. Jeg tænkte mig ikke. Ja, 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 så. Bla, bla, bla. Men gjorde det eller hvad? Nej, nej. Uskyldig. Min søster Ronny der lavede det her sang på dansenummer, så vi rejste rundt i hele verden. Tommy Mann Charlie sluttede altid vores numre af med en masse akrobatik. Spaghetti, flik-flak, baglæn salto, alt sammen lige efter hinanden. Det var fantastisk. Og så en aften, der sad på hotellet Cicero. Vi drikker nogle drinks, og vi døde hygger os. Men så løb vi til at få is. Så jeg kan noget forhandlet. Når jeg kommer tilbage og åbner døren, der ser Charlie og Veronica af midt i nummer 17. Flik-flak med tyskersko. Jamen, jeg var jo helt ude af det. Jeg kan ikke huske noget som helst. Jeg fik et totalt blackout. Det var først meget senere, da jeg stod og vaskede blod af mine hænder, at jeg havde opdaget, at de var døde. Lipschitz mere end jeg kan sige med ord. Han var en ægte kunstner. Følsom. Han var maler. Men han havde bare et problem. Han prøvede altid at finde sig selv. Han gik ud hver aften for at finde sig selv. Og på vejen fandt han så Ruth og Gladys og Rosemary og så også Lee. Nikolaj Alfa. Man kan vel sige, at vi gik fra hinanden på grund af kunstneriske uenstemmelser.
Han så sig selv som en levende kunstner. Og jeg? Ja, jeg er som død. Næsten af bredbånd, alle modemmers moder, treenigheden samlet i blot én person, så lænder jeg nu blot tilbage i stofan, og nu kvinden, der vil få jer til at skrige Tadmor! Kvinden, der indeholder mere fiber end Powerfars, kvindefængslets Firewall, kendt fra Stephen Kings roman, E.T. Og så spørger I jo sikkert, er hun så fantastisk? Til det kan jeg bare sige, oh, you see. Så giv nu en kæmpe røn til mamma! Mama.
Jeg har altid drømt om at spille på de helt store steder. Big Jim Glissons. Kan du skaffe mig en der? Hos Big Jim? Ah, det er sgu en anden historie. Det vil kræve endnu en opringning. Okay. Og hvad vil sådan en opringning koste? Du ved, hvor meget jeg holder af dig. Du er en del af familien. Jeg vil gøre det for $50. $50? For en opringning? Hvor mange gange får du forkert nummer, mamma? Vil du have min service? Servicer mig lidt. Mamma skal nok takke, hvis det bliver for helt. Hey, du der. Hvad? Flyt dig fra min stol. Men vi hælder, tror du, er jeg? Hvem i helvede tror du, du er? Roxy? Det er Velma Kelly. Velma Kelly? Det er Velma Kelly? Oh my god! Ej, fordi jeg læser ham bare hele tiden på nettet. Miss Kelly, må jeg ikke spørge dig om noget? Hvad? Ham, Mr. Harrison fra anklagemyndigheden, han siger, at min sag er stensikker hængning. Og de vil gå efter den strengeste straf. Jeg kunne virkelig godt bruge et godt råd. Kan jeg få det? Nej. Tusind tak. Selv tak. Slap af, Roxy. I den her by er mor en del af underholdningen. Og desuden, så har vi ikke haft en kvinde her i fængslet i over 147 år. Så 147 mod 1, det hænger der altså ikke. En gang skal jeg være den første. Sig mig, Roxy. Hvad har du egentlig tænkt dig at sige i retssagen? Hvad er din påstand? Jeg har egentlig lidt tænkt mig at sige... Sandheden? Sig sandheden. I retten. Det er virkelig dumt. Kære Gud, Jesus Kristus, hvad skal jeg gøre? Lille skat, du henvender dig til det forkerte. Forstår du, min ven? Mor er ligesom en skilsmisse. Vi er egentlig ligeglade med. Hvorfor? Det hele handler om, hvad du påstår i gerningsøjeblikket. Midlertidig sindssyg, du har noget medværv. Okay, hvad påstår du så?
Jeg kunne også slet ikke gøre det. Hvem gjorde så? Det ved jeg virkelig ikke. Jeg gik ud som en lys. Total blackout. Det eneste jeg ved er, det var ikke mig, der gjorde det. Jeg er for følsom til sådan noget. Ikke også, mamma? Jo, det er du satme vel med. Okay, kunne man tænke dig at påstå, at man, at man var fuld? Spørg din advokat. Jamen, jeg har ikke nogen advokat. Okay. Oh, det er sgu ked af at høre. Men som I siger, det bedre, Chris. Så er du sgu boksnuske. Så det var vel med Kelly. Er hun ikke utrolig? Hun er den eneste herinde, der bruger fransk parfume. Og hun rengør sin egen seng. Det åbner jeg for hende. Rærer du hendes seng? Nej, selvfølgelig gør jeg ikke det. Velma giver mig $50 om ugen, og så giver hende den ungarske pige 50 cent for at ordne det. Hey, kan den hunjak? Så er det nemt her, Marcus Mærne, er du også her? Uskyldig! Ja, det er det eneste, damen siger. Nå, du ved godt, hvem Velmas advokat er, ikke? Hvem? Miss Billy Flynn. Den bedste forsvarsadvokat i hele Chicago. Hvordan får jeg fat i hende? Først giver du mig $100, og så foretager jeg en opringning. Okay, hvor meget får hun så? $50,000? Jamen, jeg vil med glæde foretage den opringning for dig, skat. $50,000? Hvordan i verden skal jeg kunne skaffe $50,000? Mine damer og herrer, et stepnummer. Hey, Mads! Oh, hey, Mads! Jeg vidste bare, du ville komme. Jeg ved godt, jeg har syndet. Og jeg har gjort noget meget forkert. Men jeg vil gøre det helt godt igen, når jeg kommer ud herfra. For det kan jeg nemlig godt, Amos. Hør du? Der er den her advokat, som koster $50,000. Roxy, jeg er så træt af dine små numre. Svaret er nej. Jeg ved godt, jeg har løjet for dig. Og jeg har været der utro. Og jeg har faktisk også engang stjålet penge fra din baglomme, mens du sov. Har du det? Men jeg er aldrig holdt op med at elske dig. Min Amos. Så mandig. Så tiltrækkende og... Ej, nu bliver jeg helt flov. Så sexy. Men Roxy, $50,000. $50,000. Hvordan skal jeg nogensinde skaffe $50,000? Og nu, mine damer og herrer, er det mig en ære at præsentere retssagens veltalende virtuos. Den uforlignelige Mrs. Billy Flynn!
dårligt. Altså, jeg har 5.000, som jeg kunne låne i min forsikring, og så har jeg 3.000, som jeg kunne låne fra drengene på værkstedet, og så har jeg 7.000, som jeg kunne låne i lejligheden. Mm-hmm. Og det er alt, hvad jeg har indtil videre. Hvem er ens far? Ham ringede til i går, og han sagde, at han nok skulle skaffe nogle af pengene hen ad vejen. Ja, det er jo løgn. Jeg ringede nemlig selv til hans far. Ved du, hvad han sagde? Hans datter røg ned i helvede for 10 år siden, og hun kunne blive der. Han ville ikke offre så meget som én selv på at få hende derfra. Jeg betaler dem $200 om ugen af min løn. Til hver en cent er betalt. Og de får det hele med renter. Jeg sværger. Det er virkelig rørende. Men jeg har et motto, og det lyder sådan her. Spil efter bogen, og altid efter bogen. Da du kom i går, bad mig tage sagen, spurgte dig ikke, om hun var uskyldig eller skyldig, eller om hun drak eller tog stoffer. Jeg havde et spørgsmål. Har du $50,000? Og du sagde ja. Men du har ikke $50,000, så du må være forbandet løgner. Det må de virkelig undskylde mig. Men jeg tog sagen, og jeg beholder den, fordi jeg spiller efter bogen. Nu er det ikke fordi, jeg skal rose mig selv, men hvis Jesus havde levet i Chicago i dag og havde haft $50,000, så havde verden set helt anderledes ud. Jeg har det. I morgen tidlig har jeg fået en på alle forsider, som den hotteste lille mor, der skal sidde med McKinney. Så holder vi en aktion for at skaffe penge til hendes forsvar. Jeg garanterer, de køber alt, hvad hun nogensinde har rørt ved. Sko, kjoler og endda undertøj. Undertøj? Og hvis sagen så spændende med, at hun bliver hængt. Hængt? Så bliver hele skidtet 3 gange så meget værd. Jeg giver dig 20% ud over de $50,000. Det er det, jeg mener med at spille efter bogen. Det ved jeg virkelig ikke, Mrs. Flynn. Vi taler om min kone. Vi taler om vores liv. Det er meget enkelt. Enten så får jeg $50,000. Eller også rådner du op herinde, så de sagde, at nogensinde kommer for. Mrs. Flynn, jeg er ikke så god til sådan noget her, men jeg tænkte på, om måske ikke vi to kunne komme op med et lille arrangement. Bare imellem os.
Skat. Nå, du betyder lige præcis én ting for mig. $50,000. Og det er det hele. Er du med? Om lidt så holder vi pres nu, hvor der kommer en masse fotografer og journalister. Den anden hende grædkuen, der skriver for evenings der. Hende tror jeg nu ikke, vi får nogen problemer med. Hun sluger både kår og maden lige på stedet. Hun hedder Mary Sunshine. Ligesom Mary Sunshine. Chicago er en hård by, men der er én ting, de ikke kan modstå. Og det er en angrende synder. Så derfor har jeg besluttet mig for at skrive din livshistorie en lille bitte smule om. Fra kloster til fængsel hedder det. Følg med. Et smukt og rigt sydstatshjem. Vokset op i luksuriøs omgivelser. Forældrene, de døde. Uddannet på klosterskole. Formuen der forsvandt. Du stak af og giftede dig. Hun er helt forvirret over, hvad skæbnen pludselig har brugt hende. Hun er fuld af liv, men ensom og fanget af den store pulserende verden. Yes, kammerat, sprut! Du blev tiltrukket ligesom en sexsymbol. Og nu slår pulsen. Ikke mere. Sommerfugl. Du har syndet, og du angrer. Hvor er det smukt? Ja. Skønneri. Og han troede med at slå på dig igen. Du blev stresset i ham, kom imod dig med det grusomme udtryk i øjnene. Og husk det her. I kæmpede om pistolen. Hvorfor? Det får du at se. Miss Flynn, journalisten er kommet. Bare luk den mænd, mamma. Mine damer og herrer, med Sunshine.
I kender alle sammen min klient, Miss Roxy Hart. Hej alle sammen. Åh, var jeg beæret over, at I alle sammen er kommet bare for at hilse på lille mig. Og jeg er sikker på, at I sikkert er nysgerrige til at høre, hvorfor jeg skød det dumme svin. Åh, for plads, dukke. Og nu, mine damer og herrer, Miss Billy Flynn afholder en pressekonference ragtime. Prøv at lægge mærke til, hvordan hendes læber ikke bevæger sig. I hvert fald næsten ikke. Forstår I, hun skylder mig, og hun gør lige paragraferne.
ikke se så her. Roxy chokerer Chicago! Det er mig. Jeg vil faktisk godt fortælle jer sandhed. Ikke fordi sandheden betyder så meget, men nu får I den. Jeg er faktisk ældre, end jeg havde tænkt mig, jeg skulle være. Forstår I? Hele mit liv har jeg drømt om at komme ind i showbiz. Ja, jeg er stået på de helt store scener med mit helt eget show. Men nej. God aften, Amos! Ej, jeg siger lige noget, ikke? Jeg håber ikke, det er for groft, vel? Men i soveværelset, der var Amos! 1-0. Altså, når vi gik i seng sammen, så var det som om, han fikset karburatoren på en af bilerne nede på værkstedet. Men det er det samme. Bare uden middag. Jeg har droppet drømmen om showbiz, fordi jeg tænkte, at årene efterhånden var gået. Og den drøm, den var nok forbi. Men det er den ikke. Slet ikke. Hvis Hitvilli Flynn kan få mig fri, og med den her omtale, så er det bare showbiz, here I come. Jeg skal have mit eget show. Nu er hele verden pludselig et stort ja.
Særlig jaloux-anlagt. Men hver gang jeg ser Roxys lille fjesmoneter, så vil jeg få et tilfælde. Ja, skat. Jeg har dårlige nyheder. Hvad mener du? Din toilet. Den er desværre aflyst. Aflyst? Det er lang tid siden, dit navn har været på nettet. Jeg bliver ringet op næsten hver dag af drengene på de dyre steder. Vi vil ikke have hende. Hun er færdig. Hun er en bums. Ved du godt, hvor meget det sår mamma at høre sådan noget om en, hun holder af? Ja, enormt. Ja, det eneste, man hører om nu for tiden, er hende Roxy Tøsen. Fortæl mig om det. Gud, mamma. Jeg får sgu lige en idé. Hvad hvis jeg fik Roxy til at lave min gamle søster, du er med mig? Mine damer og herrer, vend med Kelly med et ret så desperat nummer. Størrelse som min søster. Du vil passe hendes kostymer perfekt. Hvad? Hvorfor viser der ikke lige noget nummer, var? Okay, så følg med her. Okay.
hun altid lave om på. Men det næste, det er bare flot. Se her. Hun danser. Ligesom en brud, der indser, hun er forladt. Han er væk, det elskede skvald. Og så står man der på sin bryllupsnat. Og det du sgu bare ikke med i. Sådan har jeg hørt historien. Hende her, Kitty, et eller andet. Jeg fik ikke lige fat i hendes efternavn. Hun er i hvert fald arving til noget stort. Hendes familie sidder på noget med ananas eller grapefrugter, et eller andet med frugt. Hun hænger sig ud med den her fyr, der hedder Harry. Og han bor i en kæmpe stor lejlighed over på Northside. Og han tilbringer al sin tid i sengen. Men det er ikke alene, hvis I forstår, hvad jeg mener. En aften, hvor hende Kitty pigen, hun så kommer hjem. Harry, han ligger i sengen. Kitty, hun går ud og skifter. Og når hun så kommer tilbage igen, lægger hun mærke til noget mærkeligt. Virkelig mærkeligt. Ekstremt. Mærkeligt. Hun undrer sig og lister ud et øjeblik. Når hun så kommer tilbage igen, så vækker hun Harry ganske forsigtigt. Åh, Harry! Åh, skat. Tror du på det, du ser her, eller...
det, som jeg fortæller dig. Det, jeg ser. Lad mig vise dig til din suite. Du vil elske den. Vent lige. Synger Miss Velma Kelly og Miss Roxy Hart en sang om ståelse af viljestyrke og ubetinget selvtillid. Stop.
jeg skal bare have et barn. Et barn! Jeg forlanger den bedste læge til min stakkels kvier. Ja, vi når op i lægen. En nyhed var, mine damer og herrer. Jeg ved ikke med jer, men nu har jeg i hvert fald lige brug for noget at drikke. Så vi holder lige 30 minutters pause. Og så ses vi igen om lidt. Så dukker hun op med rosen duft.
kiste låt. Den dag jeg bliver faktisk i løft. Mor og barn har brug for lidt ro. Mor og barn. Det er ikke muligt, det er da ikke muligt. Kan vi lige få et sidste billede? Ja, selvfølgelig. Alt for presset. Ikke til at fatte, det er ikke til at fatte. Se på min baby og mig. Hej og min baby, vi er så sej. Vi er så lykkelige, min baby og jeg. Vi tror på livet, det liv der er vores. Så tak for dig, det tak. Ja, der kan, men pludselig kom i mors. Vi to er der sammen i tid og i tempo. Vores historie er vi ikke. Selvom vi siger, der er uvær på vej. Så har jeg min baby, min færdige baby. Tag mig min baby. Mrs. Flynn, retssagen kan ikke vente meget længere. Min næse vil kunne holde det ud. At den stakkels piske fødte barn i en fængsel. Jeg garanterer, at hun skal få retten så hurtigt som overhovedet. Det må du gerne stille for, selvfølgelig. Hej alle sammen! Det er mig, der er faren! Jeg er faren! Jeg har fået den bedste idé. Jeg får ikke lyst til at bede om en skilsmisse. På den måde får du al sympati for den stakkels kommende mor. Men det er det svigt, der forlod dig. Ikke engang min far og mor lagde mærke til, om jeg var der. En dag,
da jeg kom hjem fra skole, så var de flyttet. Hvis nogen pludselig rejser sig og råber og tager på vej og fægter vildt med armene, så bliver de set. Hvis nogen skriger ildebrand, kom ud herfra så snart de kan. Det hele eksploderer her, så bliver de set. Og selvom folk måske slet ikke vil, så bliver de fleste dog lagt mærke til. Med mindre den man møder på sin vej er helt igennem gennemsigtig mig. Cellofan, mester, cellofan, en usynlig mand, mester, cellofan, for alle går forbi mig. Ingen ser mig. Jeg er en usynlig mand. Jeg cellofan, mester, cellofan, en usynlig mand, mester, cellofan, for alle går forbi mig. Så blev man set.
Et menneske er mere end bare luft. Det burde være almindelig sund fornuft. Med mindre man er sådan en af dem, der upersonlig, ubetydelig lidt som ven. Hallo? Jeg er ikke færdig. En usynlig mand mister selvfag, for alle går forbi mig. Min dato skulle bare lige være Roxy Hart. Oh, du bliver lige nødt til at slappe i dag, ikke? Hun er kæmpe pres her. Hun skal have et barn for fanden i. Der er noget, der siger mig. Hvis jeg bare skal have lidt medvind med igen, så må jeg være en sensation i retten. Ja, må jeg ikke lige vise dig, hvad jeg tænker mig at gøre, når jeg skal afgive min forklaring? Selvfølgelig. Okay, følg med her. Jo, nok op til denne gang, så vi kan skåre et blik over på juryen. Og så sætte mit ben over kors. Sådan her. Og når anklageren tager udspørger mig, så tænker jeg at gemme den her. Og hvis den så hisser sig op, så vil jeg begynde at ryste. Åh nej, stop. Og så bliver det lige pludselig for dramatisk for mig. Du ved, alt for dramatisk for mig. Og så vil jeg sige, er der ikke nogen, der vil være søde og give mig et glas vand? Og så vil jeg begynde at grave, og vi taler om spandevis. Jeg har ikke noget lommetørklæde, og det er der, hvor jeg vil spørge om dit. Jeg er helt vild med den del, er du ikke også? Når jeg så skal gå tilbage til min plads, så er jeg for svag, så jeg vakler, og jeg vakler, og til sidst, jeg sviner. Er det, hvad du har tænkt dig at gøre i rappen? Ja, faktisk. Må jeg give dig en lille smule kritik på det? Okay. Det stinker. Vi tager sammen senere, skat, ikke? Jeg er ikke såret. Men jeg tror, jeg vil gå nu. Men det bliver ikke stille. Min udgangsmusik, tak.
banket på dig i 10 minutter. Det gør du ikke igen. Jeg har fået Eva til at bede om en skilsmisse. Nå, okay. Hvad så? Nu kan jeg så få ham i vidneskranken og få ham til at indrømme, at det hele var en frygtelig misforståelse. Fordi han stadig elsker dig. Og selvfølgelig elsker du stadig ham. Og nu vil nævningen være helt pjattet med at føle de to elskende sammen igen. Hvilket selvfølgelig indebærer, at du bliver frikendt. Smart, ikke? Og lige en ting til. Når jeg hører Amys retten, så vil jeg gerne have, at du sidder og strikker. Noget babytøj. Strikker? Jeg ved sgu da ikke, hvordan man strikker. Jamen, så lær det. Ej! Hallo! Jeg er så træt af, at jeg sammen behandler mig som en af smådum ordinær forbryder. Men du er en smådum ordinær forbryder. bedre at være en fedtet svindleradvokat. Som tilfældigvis prøver at redde din røm. Som stjæler. Med arme og ben. Alt, hvad man kommer i nærheden af. Du vil måske hellere dukke op i retten. Uden mig. Uden problemer. Har du ikke læst på nettet, søster? Folk, de elsker mig. Tænk dig nu om, Roxy. De vil læse dig endnu mere, hvis du bliver hængt. Ved du hvorfor? Det vil sælge bedre. Du fylder! Jeg siger op. Hvad? Altså, en hver advokat vil dø for at få min sag. Du tror, du er en berømthed, lille skat. Men om 14 dage, så ved ingen, hvem du er. Sådan er Chicago. Nå, ja, okay. Ja, vi får se. Nej, nej, nej. Åh, jeg vil have mit $50,000 tilbage. Nej, nej. Jeg beklager, Kate. Hun blev ved med at sige nej. Altså, fatter hun ikke, at hun risikerer at blive dømt? Jo, jeg gør så godt, onkel Sam. Hun siger, at onkel Sam er god og retfærdig, og ikke vil smide ind i fængsel, når hun er uskyldig. Jeg er altså bange for, at hun taler sandt. Og hvad så? Det er sgu da fuldkommen ligegyldigt, om hun taler sandt. Det handler om jura og hvad vi kan bevise. Hvis Kelling indrømmer, om hun gjorde det, så har hun en bedre chance. Og hvad vil du have, jeg skal gøre? Jeg har jo prøvet. Uskyldig! Altså, så hun fandme også selv uden om det. Hun fatter jo alligevel ikke en skid. For godt, onkel Sam. Det er sådan en. Hun siger det, onkel Sam godt kan lide hende. Det rager mig, hvad hun siger. Men mindre det er skyldig. Uskyldig! Så er vi klar. Godt. Så er det nu. Uskyldig! Onkel Sam! Uskyldig! Og nu, mine damer og herrer, for at fornøje og underholde dem, præsenterer vi nu for første og også for sidste gang Miss Katlin Hunyak med hendes berømte ungarske rebtrik. Efter 147 år er en fast tradition i Cook County-fængslet nemlig blevet brudt. Her til aften blev Katlin Hunyak dømt for det brutale øksemord på hendes mand. Den ungarske kvindes sidste ord var uskyldig! Hvad du siger i retten? Jeg har øvet mig hele natten. Godt så. Og hvis vi så går til min afsluttende procedure, så vil jeg begynde at snakke om
Amerika, retfærdighed. Bla bla bla. Og så når jeg frem til, at du anker. Bla bla bla. Og så siger jeg, hvis sorgen alene kunne bestemme, så ville Fred Casely være blandt os i dag. Fordi min klient vil hellere end gerne give hendes liv for at bringe ham tilbage. Og så nikker du. Og det er det hele, eller? Det er det hele, ja. Så siger jeg, men det kan vi desværre ikke, mine damer her. De kan tage den kvindes liv, men det vil ikke bringe Fred Casely tilbage. Underligt nok, så kommer det altid bag på dem. Så afrunder jeg og opsummerer mig. Vi kan ikke gøre hende lykkelig, men vi kan give hende en chance til. Og så er de tjov forbi. Forbi? Det er sgu da mig, de er kommet for at se. Lille skat, det er min procedure, der får dem over på vores side. Åh, min så procedure. Kører mellem igen. Og nu holder du lige kæft. Hvis jeg spiller, så er dommeren her. Det er der væk. Er du klar? Billy. Jeg er bange. Du skal ikke være bange, Roxy. Det er bare et cirkus. Et show. Sådan en retssag. Hele verden. Det er bare showbusiness. Men skat, du bliver forsvaret af en stjerne. Den største. Giv dig en gang hokus pokus. Bare lidt skuespil. Det er skyldig. Giv dem skuespil.
Mine damer og herrer. Vi præsenterer selveste retfærdighed. Staten Illinois mod Roxy Hart for mordet på Fred Casey. Tak. Anklagemyndigheden vil gerne føre sit første vidne, Mr. Amos Hart. Jeg sidder her. Ja. Bla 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 bla, sandhed, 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 med Guds hjælp. Jeg sværger. Betjent Fogarty spurgte så, hvad skete der? Hvortil Roxy Hart svarede, jeg skød ham, fordi han ville skride fra mig, det dumme svin. Underskrevet af Roxy Hart. Amos, genkender du denne underskrift? Ja, den tilhører den kvinde, som tidligere var min hustru. Tak. Deres vidne. Goddag, Amos. Jeg hedder altså... Amos! Det er rigtigt, Mrs. Flynn. Amos! Er det rigtigt, du er i gang med at lade dem skille fra tiltag? Og med hvilken grund? Ja, for pokker. Der stod på nettet, hun ventede en lille. Det er vel ikke ligefrem skilsmisseårsag, er det? Jo, for det var ikke min lille. Så med det mener du, at du var i tvivl om faderskabet? Ja, selvfølgelig. Men spurgte du hende nogensinde, om du faktisk var faren? Nej, men de sagde det. Så du konkluderer bare uden videre, at sådan var det. Kalder du det at spille efter på? Selvom min klient svæver, at du er far, hvilket hun gør. Gør hun det? Ja, det gør jeg. Det gør hun. Vi siger tak til den nye bagte far. Forsvaret vil gerne afhøre tiltalte Miss Roxy Hart. Bla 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 bla, sandhed, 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 med Guds hjælp. Jeg svæver. Hvad er deres navn? Roxy. Roxy Hart. Roxy, jeg har en erklæring, hvor du indrømmer at have haft et udenomsægteskabeligt forhold til Arthur Fred Casey. Er den erklæring sand? Jeg er bange for, at den er sand. Du er et ærligt menneske, Roxy. Hvornår mødte du første gang Fred Casey? Da han solgte Amos og jeg vores møbler. Han kom også tit på den natklub, hvor jeg arbejdede som en af korpigerne. Og deres forhold til ham, hvornår startede det? Da jeg gav ham lov til at køre mig hjem en aften. God aften, Mr. Casey. Sikkert møgvejr. Det støjne stinger, hvad? Skal farmand her ikke køre dig hjem? Han virker som en rigtig gentleman. Men du var jo gift med Sart. Ja, jeg ved det godt. Jeg har heller ikke gjort det, hvis ikke det havde været fordi, at Amos og jeg havde haft et stort skænderi netop den morgen. Skænderi? Om hvad dog? Amos, jeg har ikke lyst til at arbejde på den beskidte natklub længere. Ja, ja. Jeg er også træt af, at du har sådan nogle lange dage på værkstedet. Nå, nå. Amos, jeg vil have en familie og et barn. Hvad rager det mig? Så i virkeligheden gled du ind i utroskab, fordi du var ulykkelig derhjemme? Meget ulykkelig. Men respekterer du stadig ægteskabsløftet som noget heldigt? Ja, det gør jeg virkelig. Hvorfor stopper du så ikke den her affære med Fred Casey? Jamen det prøvede jeg også på, men han trynede mig og sagde... Jeg kan ikke leve uden dig, jeg elsker dig, skat! Jeg kan ikke leve uden dig, jeg elsker dig, skat! Jeg kan ikke leve uden dig, jeg elsker dig, skat! Jeg følte mig så splittet! Roxy, du står sigtet for mor. Er de eller er de ikke skyldige? Ikke skyldige! Ikke skyldig! Jo, jeg dræbte ham, men jeg er ikke nogen morder! Jeg tror på hende.
Roxy, kan du huske natten mellem den 13. og 14. februar? Ja. Fortæl retten med dine egne ord, hvad der skete den nat. Jo, altså, den var hen ad 2 om natten, og jeg var på vej hjem fra natklubben på den gade, hvor jeg arbejder. Hallo, hvad tror I om mig? Tak. Nå, men så kan jeg huske, at jeg gik ind om en butik, som havde set åben for at købe bagepulver til de vafler, jeg altid laver til Amis. Åh, Amis kan så godt lide mine vafler. Nå, men så gik jeg lige hjem bagefter, og jeg var på vej i seng, da det pludselig ringer på døren. Og jeg tænkte, det kan kun være min veninde Gloria, så jeg tog min morgenkoppe på og gik ud for at åbne. Nå, hvem var det så? Fred Casey. Forsvaret stiller ledende spørgsmål. Protesten er taget til følge. Tak. Jeg har forholdt jeres spørgsmål. Hvad sagde du til ham? Jeg sagde, gå din vej. Jeg prøvede nok døren, men han skubbede den op. Så løb jeg ind i soveværelset, men han forfulgte mig. Og hvad skete der så? Jeg vil jo ikke vække naboerne. Vil de ikke nok være søde og gå? Det her, det fører jo ikke nogen vegne. Og de skal vide, at jeg virkelig elsker min mand. Du sagde til ham, du elskede din mand. Hvad sagde han til det? Jeg er da lige glad! Du er min, du er min, du er min! Jeg kan ikke mere. Okay. Amis og jeg skal have et barn! Hvad sagde han til det? Jeg vil have raslet mig ihjel! Et af sin har fået den mands barn! Yeah! Hvad skete der så? Jamen han var rasende. Han stod og rådkunden af mig og smed mig tværs igennem soveværelset. Og så kæmpede vi om pistolen. Men jeg fik den først. Retten har været enestående. Kunne jeg forestille mig. Hun sidder på siden af sin advokat, Mrs. Flynn. Hun græder, men hun har ikke noget lommetørklæde. Lommetørklæde? Til sidst finder hendes advokat, Mrs. Flynn, et lommetørklæde frem og rækker hende det. Det er mit nummer! Shh, jeg vil høre det. Men prøvelserne bliver bare ved for den stakkels kvinde. Hun ser sig forvirret omkring. Har til sydenadende brug for noget? Et glas vand. Et glas vand? Retsbetjenten rækker hende. Den er også min! Mrs. Harder, som altid høflig, og takker retsbetjenten, der smiler til hende. Hun ser strålende ud i sin fine hvide silkeskjorte med de elegante red bottoms. For Louboutin? Fra Louboutin. Slap dog af, Velma! Det er mine sko! Hun har stjålet dem! Du skulle ikke lade dem ligge og flyde. Fast. Så stjæler hun min omtale. Så min advokat, så min retssag, og nu mine sko! Hvad havde du regnet med?
dame mangler stil. Hele verden mangler stil. Ingenting er, som det var engang. Det har du fuldkommen ret i, mamma. Det skulle væk alt sammen. Hvad er der blevet af små dyder og pæntale og gode vaner? Vis mig en stolt stil og en høflig profil. Hvad er der blevet af stil? Stil. Som min klient, Roxy Hart, har gennemlevet. Det fordrukne uddyr, Fred Casely, tiltvang sig adgang til hendes lejlighed, tvang hende til at drikke spiritus, forlæmpede hende og senere troede hende på livet. I det øjeblik vågnede en moders kærlighed og en dybfølt bekymring for hendes naboer. Ja, hun skød ham. Det benægter vi ikke. Men hun har bedt til Gud om tilgivelse. De kan tage den kvindes liv, men det vil ikke bringe Fred Casey tilbage. Se på hende. Se, hvor skrøbelig hun er. Gode Gud, har hun ikke lidt nok? Vi kan ikke gøre hende lykkelig, men vi kan give hende en chance til. De har hørt anklageren sige, at Roxy lukkede Fred Casey i en utroskab, og senere myrdede ham med koldt blod. Men husk, at uanset hvad anklageren siger, så er meget her i verden. Ikke hvad det ser ud til at være. Forsvar har talt. Ro i salen, ro i salen. Må vi så få ro i salen? Tak. Jeg spørger så nævningen, om de er nået frem til en afgørelse.
blev frikendt. Det var det, der skete. Det er da fuldkommen lige meget! Hvor er min presse? Hvor er lomtalen? Jo, det jeg havde regnet med! Din taknemmelighed er via lige overvældende. Men det er lige meget. Jeg gør det alligevel kun for pengenes skyld. Ja, du får 50.000 dollars! Jeg får ingenting! Du er en fri kvinde, Roxy. Har Gud bevaret Chicago. Må jeg bære min udgangsmusik, tak? Roxy? Hvad vil du nu? Jeg synes, du skal komme hjem. Du sagde, du stadig gerne ville have mig. Og barnet? Vores barn? Barnet, Emis. Der er sgu da ikke noget barn. Ikke noget barn? Rigtigt. Men Roxy, jeg elsker dig stadigvæk. Jeg forstår det ikke. De vil ikke engang have et billede af mig. De vil ikke engang have et billede. Må jeg bede om min udgangsmusik, tak? Nå, okay. Forbi. Det er alt sammen forbi. Og det er godt. Ikke sandt stort. Ikke sandt flot. Ikke sandt fint. Ikke sandt sjov. Ikke sandt. Nu til dags. Yeah.
gerne benytte lejligheden for at takke jer alle sammen for at I aldrig mistede troen på vores uskyld. Det var jeres likes, jeres kommentarer og jeres anerkendte ord, som førte os igennem denne frygtelige prøvelse. Mange mennesker har mistet troen på Amerika og på alt det, Amerika står for. Men vi er de levende eksempler på, hvor et vidunderligt land det er. Ja, så vi vil bare gerne benytte lejligheden til at sige tak. Ind igen, fordi vi er nemlig ikke helt færdige.
Vi har nemlig lige nogle mennesker, som ikke har været op og bukke, men nogle mennesker, som har været med til at sørge for, at det her kæmpe show kunne lade sig gøre. Så derfor vil vi lige bruge nogle par minutter på at hylde dem. Så derfor lige om lidt, så kommer der en række mennesker op, og så siger vi lige nogle ord enkeltvis, når vi kalder dem op. Jeg har fået lov til at skal præsentere den første, som jeg synes, vi skal hylde. Den første, vi skal hylde, det er en mand, som hjælper os rigtig meget. Jeg tror, jeg vil næsten til at sige, det er en mand, der har mest styr på lyd og teknik. Det er nemlig ikke en mand, der lærer på gymnasiet, men en mand, der hjælper os hver over musicalen. Det er nemlig Jesper Lyd, så hvis vi lige kan få ham herop. Tak til Inge Højer for den smukke scenografi, som vi kan se bag mig. Men jeg ved ikke, om hun er her i dag. Så men tak til hende. Ja. Så skal vi have fat i Maj, som sørger for, at vi alle sammen ser så dejlige ud her. Hun har sørget for vores kostymer og vores dejlige makeup. Som har stået for alle vores rekvisitter, og altså, det ser helt perfekt ud, alle sammen. Og så vil vi gerne se Lene Guttorm op på scenen. Hun har nemlig sørget for både PR og også hjulpet os med nogle af vores sange. Og så sidder hun også hernede og filmer vores musical, så vi kan se den alle sammen. Ja. Vi vil gerne have Signe og Ida herop, ja. Vores koreografer. Tak til Henrik, som har hjulpet os med sang, og især ensemble. Han har hjulpet os rigtig meget. Det var skidesvært, så han har hjulpet os rigtig, rigtig meget. Jeg vil gerne sige tak til Line, som også har hjulpet os i ensemblet, og som også har hjulpet med nogle af solosange, blandt andet min. Så hvis vi lige kan få en heroppe. Ja, så har vi jo sådan en rigtig dejlig hold af instruktører, der hjælper os. Og den første, jeg vil sige tak til, det er Sara, som har hjulpet med hele skuespillet og alt det her med sang også og sådan noget. Så Sara, kan du komme herop og lige... Yes, og det næste vi skal have op, det er også en del af instruktørholdet, en af Daniels slaver.
Det er nemlig Nikolaj Alhoff, så hvis jeg vil give ham en kæmpe hånd. Til hvordan vi kan dræbe Anton. Så vil vi også lige sige mange tusind tak til Daniel, som er vores instruktør, som der bare har hjulpet os med at tærske igennem det hele. Det, ja, så hvis vi lige får ham. Så har vi Jens, som er tovholder, og har stået for noget mega fedt musik, og alt muligt, og har arbejdet sindssygt meget på det, og det vil vi bare takke dig for, så hvis du... Jens 10 års jubilæum i musicalen. Ja. Og nu har vi givet blomsterne ud, men der er også lige nogle flere, vi skal takke. Fordi der har også været nogle flere, især tidligere elever, som også på den ene eller anden måde lige har hjulpet her og der, sådan så musicalen kan gå op i en højere enhed. Så vi vil gerne lige give et shout-out og et tak til Molly, og til Laura, og til Nicole, og til, til Michael, og til Veronica, og til alle mulige. Og så vil vi også sige tak til nogen, som faktisk, vi synes, de har fået lidt for lidt ros i løbet af tiden her, musicaltiden. Og det er orkestret, som hvert år frivilligt hjælper os med at få det her til at lade sig gøre. Det var alt, vi havde for jer i aften, mine damer og herrer.